Pointen i det her, det er, at jeg har skrevet en lille sang til min lillebror Danny og så min far. Og der er et omkvæd deri, som jeg gerne vil have, I sådan lærer ret hurtigt, og den er altså ikke svær. Omkvædet, det lyder bare sådan her. Nu siger jeg lige ordene. Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. Så det skal vi ret hurtigt lære. Men rolig, mormor. Ellers så kan du skulle spille. Men det går på Vimmersvej. Det kan godt være, at jeg ikke lige rammer tonen første gang, men så prøver jeg bare igen. Kære Danny og kære far, lyt nu til mit råd. Find et hold, som er spillet værdigt, et hold, som kan vinde noget. Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. Det går sgu da meget godt. Brøndbys farver er gul og blå. Tit er de til grin. Spiller fodbold som skolepiger og ligner svenske svin. Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. Se min trøje, ja den kan sejre, den kan vinde guld. Kigger man efter Brøndby sejr, så ser man et stort fedt 0. Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. Så kommer der noget, vi lige godt kan lide. Her i Aalborg, der har I holdet, der spiller med held og tog. Når Brøndby, de har været en tur på stadion, point de ikke kan få. Hey! Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. Jeg skal lige rette den her. Ude på bænken, der har de Auri og Bjergård med sin tron. Næste sæson, der er jeg sikker på, I ryger ned i første division. Hey! Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. Rygtet siger, at Superliga skal have flere hold. Så skriver jeg sgu bare sangen om, for de bliver helt sikkert ringer en 12. Hey! Brøndby er et tegneseriehold. Brøndby er et tegneseriehold. Alle handler, som de har lavet, de var Ole Bjurs. Hvem skal I to så holde med, når Brøndby går konkurs? Hey! Brøndby ligger tit som nummer 12. Brøndby er et tegneseriehold. En gang til. Tegneseriehold.